tror ikke, jeg kan finde ord for, hvor meget det har betydet for mig. Hvis Daniel ikke kan tage over, så er det vel lukket i dag. Jo, jo. Vi hedder Jodholm Ringgang og Vinduespolering APS, og vi pusser vinduer og gør rent. Morgen. Velkommen til Ingo. Jeg har lige taget nogle godter med til dig. Tak for, at du bruger Ingo. Du kan bare tage dem alle sammen. Selvfølgelig. God dag. Min far, han har jo været selvstændig i snart 25 år. Og så her for en 12 ugers tid siden, der væltede han på cykel. Og det blev så lidt vildere, end hvad man egentlig vil tro, når man sådan lige vælter på cykel. Ham og nogle venner havde spist sammen, og så de havde ikke fået noget at drikke, når de skulle bare hjem, og så havde han har sådan en elcykel, han er rigtig glad for. Så havde han måske ikke lige fået smurt kæden. Den var lidt rusten, så han trådte helt vildt til, og så knak kæden. Så falder han sig forover, og så rammer sig en kantsten. Han havde ikke hjelm på den dag. Han lå på hospitalet i halvanden uges tid, hvor han slet ikke var til at komme i kontakt med. Han havde fået en rimelig slem hjernerystelse, så han sov godt 22 timer i døgnet. Jeg kunne ligesom hurtigt regne ud, når han ikke var der, hvem skulle så sige til vinduespusserne og så videre, hvad de skulle gøre. Så der var jeg nødt til ligesom at træde ind. Jeg tænkte ikke så meget over det, jeg gjorde det egentlig bare. Altså, det er utroligt, at en gut på 20 år kan gå ind og gøre noget, jeg har været 24 år om at opbygge, og så kunne træde ind, uden at han kan sige, hvad gør vi herfra? Jeg tror ikke, jeg kan finde ord for, hvor meget det har betydet for mig, fordi jeg havde ikke regnet med, at der var nogen mennesker, der overhovedet skulle tage over, så... Og jeg er helt sikker på, at hvis Daniel ikke kan tage over, så er det vel lukket i dag. Jo, jo. Så er det ikke noget at fylde 25 år.